Velkommen til Naturfag med Trolle. I dag skal vi prøve at lave verdens mest simple elektromotor, så vi kan piske noget flødeskum til Trolle. Ja. Er du med på den? Det skal vi bruge. Det skal vi bruge. Og en kraftig magnet, en rund neodym-magnet her. En skrue, der er flad på toppen. Den sætter I så på magneten, sådan her. Og så sætter jeg lige en nøglering på den anden side af magneten. Det er egentlig mest for, at man kan se, hvad der foregår. Kan du se den? Ja, der sidder den godt, ikke? Så fordi den er magnetisk, så kan jeg jo sagtens få den til at binde på bunden af batteriet her. Så sidder den fast. Og så skal jeg bare have skabt forbindelse. Altså strøm fra den ene pol af batteriet og så ned til magneten, og det bruger jeg sådan et stykke ledning her til. Og så lige så snart den rører, så kan I se, så kører den rundt som sådan et lille piskeris. Så, nu tror jeg det er på tide, at vi anvender den til noget praktisk. Trolle ikke falder helt i søvn. Trolle. Så hvad der skal ske nu. Ja. Så ser vi, om vores lille hjemmelavede piskeris her, det rent faktisk dur til noget. Sådan. Tak for hjælpen, Trolle. Kan du klare et forsøg med i dag, Trolle?